Har du haft en god weekend? Jeg har haft en rigtig lortig weekend. Jeg har trådt på en neoklods og... Ej, jeg skal faktisk lige have noget at spise, men du kan bare sætte dig, så kommer jeg. Det er super. Hvor er din mad henne? Der skete lige det mærkeligste nogensinde. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Jeg føler mig sådan... Rådløs. Jeg er nødt til at gøre noget. Jeg er nødt til at fortælle dig noget. Skal du mus? Hvad laver I? Jeg ved det ikke.